Ja, 26 lande er det heldigvis blevet til med mine forskellige romaner og skuespil. Jeg kan stadigvæk ikke konkurrere med Andersen, men blandt de levende er det da ikke så ringe endda herhjemme. Vi stiller jo altid op som danske forfattere, ligesom i et hestevedløb med et handicap på, lad os sige, 35%. Fordi Danmark er i New York en by i Sverige, for eksempel. Og det kan virke lidt næsten meningsløst for en amerikansk forlægger at udgive en dansk forfatter, men det sker jo. Altså, miraklet sker. Det skete med Peter Høgh, og jeg har som også udgivet 4 romaner på engelsk. Og netop Kierkegaard-romanen er også inde i billedet på det forlag, der udgav Peter Høghs Frøken Smiller. Det hedder FSG i New York. Men altså, dem jeg godt lige vil starte med at tale om, de her, de to danskere og en fransk kvinde ved navn Marie Curie. De to danskere, det er H.C. Andersen og Søren Kierkegaard. De er også, må man sige, kom godt rundt i verden. I hvert fald for Andersens og Curies vedkommende deres levetid. Søren Kierkegaards far ønskede jo for ham allerede, han havde store planer for ham, Michael Kierkegaard, den her dreng fra heden, som stod og forbandede Gud som 11-årig, og som blev storkøbmand i København, og mange millionærer, kan man sige. Men han havde jo store planer for sin yngste og ældste søn. Og den yngste, det var ham, der blev født i det år, hvor så mange galt pengeseddel ellers var i omløb. Nemlig Søren Kierkegaard og 1813. Vi håber ikke, at vi får sådan et år igen i dansk økonomi. Det var bankerot. Men den mand, der blev født, var absolut ikke bankerot. Det er hans egen formulering, så meget en gal pengeseddel, der var i omløb. Og med gal, der var han interessant, altså nok med sin ironi, klog nok til at stille sig selv spørgsmålet om han var, så at sige, genial eller gal. Det kunne han godt, hvad skal man sige, selv være lidt usikker på. Jeg skal straks sige, at jeg tror ikke, ligesom min ærede kollega Peter Tudvad, som har også skrevet en roman, som I sikkert måske har læst nu, jeg kender, Forbandelsen, at Kierkegaard egentlig havde gale momenter. Sådan ser jeg ham ikke. Jeg ser mere på ham som en forfatter, som tankemæssigt og følelsesmæssigt nogle gange var langt ude, altså ude og røre på med nogle yderpunkter i den menneskelige eksistens. Både sit eget liv, men også tankemæssigt. Men ligesom bevægede sig inden for et normalt område. Men jeg vil godt i virkeligheden starte et andet sted, fordi apropos det med hvidebegær, så noget af det, der har betydet noget for mig selv som forfatter, det var en samtale, jeg i sin tid havde med Simon Wiesenthal. Og de fleste af jer ved sikkert godt, hvem han er og var. Altså, nu er han jo død, men han var meget i live selv i en sen alder. Jeg boede i Wien i nogle år i 1990'erne og skrev på en roman dengang, der hed Davids Bog. Og den byggede på vidneudsagn, fundet nedgravet i mælkejunger og,
og kufferter og alt muligt under den sammenbrændte, nedbrændte jødiske ghetto. Og det fandt man jo så først efter krigen. Altså børnebiografier, børnedokumenter, kan vi kalde dem, altså dagbøger, som jødiske børn havde ført, og også voksne jo, naturligvis, og som man så fandt efter krigen. Og nogle af de dokumenter, dem fik jeg adgang til på Simon Wiesenthal Center i Wien. Og jeg havde faktisk flere samtaler med Simon Wiesenthal den forbindelse. Fordi jeg var i tvivl om, selvom jeg har jødiske aner, altså om jeg ligesom kunne tillade mig at skrive en bog om en jødisk drengs oplevelser eller erfaringer fra ghettoen i Warszawa i 1942. Jeg var der jo så at sige ikke selv. Og det synes jeg egentlig var et moralsk anliggende. Så det spurgte jeg ham om. Og så sagde han, at for det første så var vidnerne til det, der skete, de var efterhånden ved at bogstaveligt talt at dø og ikke at findes mere. Men for det andet, så er der jo en lang, ikke mindst jødisk tradition for at holde erindringen levende. Og det er så vigtigt, at nye generationer tager de erfaringer, selv også holocaust-erfaringerne op, og holder dem levende, så de ikke stivner, som han sagde, i museal viden. Ja. Og det synes jeg er, for mig og i mit forfatterskab, har været sådan en afgørende ting, at holde erindringen levende. Og det gælder egentlig også, når vi nu snakker om vidensbegær, at hvorfor vidensbegær? Jo, netop for at styrke erindringen, altså netop for at hele tiden at holde den levende, så at opsøge det kongelige biblioteks annaler, Min Regine, skrevet af en Søren Kirkegaard, mens han boede i Nørregade i en ikke beskeden lejlighed, fordi han var jo rigmandssøn i virkeligheden, en femværelseslejlighed, og havde tre skrivepulte i tre stuer, sådan en suite. Så skrev han på den ene lidt, og så gik han videre til den anden stue og skrev videre der, og så skrev han noget tredje, en tredje stue. Men det er jo, I skal gå ned og se den udstilling, der er i kælderen, med nogle sådan overdimensionerede døre, hvor man sådan virkelig føler, at man træder ind i et stort, altså ukendt rum, hver gang man går ind af en dør, hvor der for eksempel står kristendom. Okay, hvad er kristendom? Hvad er det? Kæmpe dør op. Og så har man, selvom rummet jo, det snyder, men det er ligesom optisk bedrag med den store dør. Man føler virkelig med stort rum, men det er fordi, det er et rum, der fremviser viden og erkendelse, indhold og erindring, kan man sige. Og så også hver gang i hvert rum nogle dokumenter, originaldokumenter med denne her mands skrift. Og hvad er der med den skrift? Jeg har jo ikke så meget tid, men altså jeg har en af mine interesser, det har jo været grafologi. Der vil man jo sige, det er meget interessant, hvor vender den hen, for eksempel? Det er jo det første. Den vender mod højre. Og enhver sådan grafolog vil sige, at det er umiddelbart udtryk for en form for udadvendthed. Hvorimod altså den venstredrejede skrift, altså det er sådan en klassisk måde at se det på, ikke? Er symbol på
noget introvert, noget indadvendt. Men der er jo mange undtagelser, og det kommer også an på, om man skriver med venstre eller højre hånd, men det er sådan en klassisk ting. Det er i hvert fald, altså umiddelbart vil man sige, det er en udadvendt, en socialt omgængelig eller interesseret, nysgerrig personlighed. Og skriften er meget regelmæssig, og ikke kantet, men bølget og rundt. Så der er ikke noget, der tyder på en gal personlighed, for nu at vende tilbage til det. Og den er også, den har en vis skønhed, altså den er også lidt sirlig. Så det tyder på sådan nogle tankebevægelser, både fra neden og foroven. Men ikke tankebevægelser, der sætter personen ud af ligevægt. I hvert fald ikke mens vedkommende skriver, og det er jo nok så vigtigt. Så skriften fastholder på en vis måde nogle tanker, som måske er adspredte, det ved vi ikke, men når de skrives ned, så er de i hvert fald tydelige. Det er altså en mand, der formår, eller en kvinde, det ved vi jo næsten ikke, men altså der formår gennem skriften at tydeliggøre noget, og holde noget i en vis ligevægt. Og det sjove ved det er jo, nu ved vi jo så, at det er Søren Kierkegaard, da han ikke er så gammel. Han er jo kun i 20'erne der, da han skriver sin, synes jeg jo, noget af det, jeg synes jo, at noget af det smukkeste, han skriver, det er de breve, han skriver til Regina. Og det er derfor, jeg i min roman har gjort en del ud af dem. Det er næsten for at ligesom fremvise, prøv at se hvor smukt denne her digter, som han jo bliver ved med at kalde sig selv, men som vi har så svært ved at sige, når vi siger Søren Kierkegaard, at vi siger filosof, tænker, men digter, jo, det er han. Selvom han under tiden skriver meget knudret, vil vi kalde det i dag, ikke? Og med lange syntakser og påhængende sætninger osv. Men det sjove ved det er så, hvis I går ned og ser på den udstilling, så er der et afsnit, eller så er der gengivet i stor skrift et afsnit fra en af hans journaler, hvor han overvejer, hvilken type personlighed han er. Altså er han social, eller dur han overhovedet til at være i socialiteten? Og der er det jo interessant, hvad han selv skriver. Og det passer bedre med mit eget billede af ham, end med min ærede kollega Tudvads. At vi jo ønsker, han var i dag, så kunne vi... Men nu... jeg behandler ham med respekt, fordi det, jeg siger, det er jo det, han står for. Men altså... det, han siger, Søren Kierkegaard selv, det er jo, at han faktisk jo der, hvor han kommer fra, altså fra en børnerig familie, de er 7, og en købmandsfamilie, et stort hus, hvad hedder det, Nytorv nummer 2 i København i dag, vi har lige kunne få os taget sammen til en lille mindeplade, som ovenikøbet har forkerte data. Men så er det jo så blevet en bankbygning i mellemtiden. Det er jo sjovt nok, at lige den eneste bygning på Nytorv, der er revet ned, det er Kierkegaards familiens hus. Ikke? Og det er blevet en bankbygning. Og i øvrigt er det også sjovt nok, at de der huse, der hedder 6 søstre, hvor familien Olsen, altså Regine, familiens både, som blev revet ned, der ligger ved siden af Børsen, det hedder Nybørs, de er erstattet også af en stor bankbygning. Så altså det der med at være en gal pengesæt, det er som om, der er en eller anden dobbelt sandhed i det,
banken er virkelig kommet efter ham. Men altså, det er sådan en anden ting. Men det der med at være social, det er jo ikke helt uvigtigt, fordi hvem er det, hvad er det for en person, vi taler om? Han siger selv, at han faktisk oplever sig selv som meget social anlagt. Men netop fordi han har haft så meget støj og tummel omkring sig i sit liv, og i den opvækst, han har haft. Og der må man så også sige meget død og ulykke, fordi fem af hans søstre døde jo under ret forskellige omstændigheder, men to af dem i noget, der minder om barselsseng. I hvert fald efter hans elskede søstre og en bror i Boston eller i USA, fordi faren ikke ville lade ham læse videre, og han selv insisterede på det, og så rejste han i protest til Amerika, som det hed dengang. Og en tredje yngre bror, på grund af en ulykke i skolegården, hvor han løb hovedet ind i en andens hoved, så at sige. Og så er det kaput med det. Så det har været meget en ulykke på den måde, altså og sorg, også forbundet med at vokse op i den familie, men også bare en støj. Og så siger han, derfor har jeg senere hen søgt ensomhed og ro og afsondring. Men det interessante ved det er, at han gør begge dele hele sit liv. Han er jo både, jeg skrev en artikel til The Sight i anledning af hans 200 år, som så på tysk kom helt op i overskriften, altså det fænomen, at han er Københavns Sokrates. Altså han går jo tur hver dag, han bader sig i menneskehavet, da han først begyndte at skrive for alvor, og bliver en kendt figur i en by med 140.000 mennesker, altså flere indbyggere, end der er i New York på det tidspunkt, skal vi lige huske. Men en lille by alligevel, ikke? Og inden for voldene. Og som han siger, jeg taler og ser cirka 50 mennesker hver dag, sådan ungefær. Og det gør han virkelig. Altså det er fiskerkonen på Gammel Strand, og det er bødkeren på hjørnet, eller det er skummeren, eller hesteprangeren, eller Og han går jo ikke af vejen for noget folkeligt, fordi et eller andet sted er han jo selv rundet af det folkelige. Altså hans far var hedebonde, hyrdedreng, for at nu kalde det det, ligesom i øvrigt min farfar. Så jeg kender godt den baggrund. Og min egen far var købmand. Så det er ikke en helt utypisk sådan tregenerations udvikling. Og så taler han også med universitetsprofessorer og Sibon, som han lærer at kende, og går til timerhus i filosofi og andre. Og så en gang imellem, så går de konversationsture op ad ruten. Og det hed Strøget dengang, ruten. Hvor der lå diverse konditorier på begge sider, for eksempel. Et af dem hed Pleis, og det lå der, hvor Harald Jensens sølv ligger nu. Og der mødtes sådan latinerne, de studerende, og drak kaffe og diskuterede dagens politiske emner med udsigt til Christiansborg og statuen der på pladsen. Og man gik konversationstur, det vil sige, at så diskuterede man et bestemt emne, og Kierkegaard var jo den, der tog vedkommende under armen, og gik som om, at man var altså to, man var virkelig forbundet, så lang tid man gik den tur. Og der diskuterede man så Hegels filosofi måske, altså aspekter af Hegels filosofi, eller dimensioner af hans egne værker, eller noget helt femte, Poul Martin Møllers tanker om affektation, eller hvad det nu kunne være, eller teologiske spørgsmål.
Men han talte altså også hver dag direkte med, altså, med mennesker omkring sig, altså i det folkelige, i menneskehavet. Og deraf også kom der jo meget sprog tilbage i hans værker. Altså, hans værker er jo interessante ved, at de har mange, mange folkelige udtryk iblandet det her mere, vi vil kalde lidt akademiske, tænksomme sprog. Og så også noget meget poetisk. Så det er en meget speciel amalgamering, altså sproglig blanding, man har med at gøre i det kirkegårdske sprog. Og han slutter i øvrigt sit forfatterskab af med, altså officielle forfatter i 1851, og sådan, og ydmygt og vid sit forfatterskab til det danske folk og Regine. og i ydmyg anerkendelse og kærlighed til det danske sprog. Og det er jo en stor gave, han giver. Der er ikke ret mange, der tager imod den i 1851. Der er næsten kun, hvad skal vi sige, 150 læsere har han vel på det tidspunkt. Altså hans største succes, det er Enten Eller, der udkommer i 1843, og er et af de få værker, der bliver genoptrykt. Og det er, vi taler om et oplag på samlet for begge udgaver 850. Så det selvfølgelig er det, de her bøgerne så lånt videre, og de står på biblioteker og sådan noget. Men det er jo ikke, vi skal jo ikke forestille os, at det er storsættende på nogen måde. Og det med at blive oversat, som faren drømte om, til tysk, eller et andet sprog. Han så jo for sig en søn, der skrev i et helt andet sprog end dansk, fordi han synes dansk var kautervensk på en eller anden måde, altså for småt et sprog. Og Kierkegaard viste jo, hvor stort det er, især i mellemtonerne, som han skriver. Ikke? Men det havde faren så ikke blik for. Men han så for sig, at sønnen han skrev i et europæisk stort sprog. Altså, men det siger mere om, at han havde virkelig nogle store tanker for ham, og høje tanker om ham. Og han læste selv den her uddannede hededreng. Han læste og læste på postiller og filosofiske bøger, og forstod jo vel også noget af det, og gav det videre til sine drenge, og kom ind til dem om aftenen, og disputerede med dem. Og på den måde blev de også smittet af hans disputerlyst. Men Kierkegaard blev altså først oversat efter sin død, og så begyndte han sådan at vandre rundt, kan man sige. Men det jeg godt vil sige lidt om også, det er, at i de tre romaner, jeg har skrevet, altså biografiske romaner, altså om Marie Curie, først om H.C. Andersen, og så om Marie Curie, og her slutte om Kierkegaard. Der kan man sige, der har jeg festet mig ved noget, man kunne kalde sådan nogle kreative grundceller i historien, men også i de personligheder her. Og altså, man kan sige, hvor er det, deres inspiration første gang bliver synlig? Hvor er det sådan, at deres evner viser sig, og hvor får de deres inspiration fra? Det er i hvert fald interessant for mig. Hvad er det for nogle, hvad skal vi sige, skæbner? Hvad er det for nogle personligheder, vi har med at gøre? Og for Andersens vedkommende, der slog det mig, at jeg mener, at det sker allerede tidligt. Man kan allerede se det helt tilbage i barndommen, ikke? I hver enkelt historie her. Altså, da hans mor tager ham med til Gråbrødre Hospitalet, altså den her lidt fordrukne og slidte, kan vi kalde hende rengøringskvinde,
på Gråbrødre Hospitalet i Odense, så bliver han ligesom parkeret i systuen, hvor alumnerne og hvor de gamle kvinder, patienterne på hospitalet, de sidder og spinder. Men de nøjes ikke bare med sådan at sidde og spinde, de fortæller også historier. Og det er jo næsten det samme, i overført forstand. Og det er jo nogle af de historier, han hører. Altså man kan sige, det er næsten sådan åstedet. Det for denne her dreng. Altså det er der, han dagligt sådan kan bade sig i egnens eventyr og folkefortællinger, for at sige det sådan. Om kvinder, der går ned i åen og bliver væk og genopstår som svaner og så videre. Og så sker der det, og det ved man, fordi det fortæller han selv, at han begynder også selv at fortælle historier i denne her historiestue. Og for ligesom at blive tydelig med dem, og måske også for selv at holde dem fast, så tager han et stykke kridt, og så begynder han at skrive historier op på en af dørene. Jamen, prøv, hvis I virkelig lige tænker lidt over, hvad det handler om. Ikke? Altså, her har vi digteren, altså i 9-årsalderen. Det har vi jo. Altså, der står i et gennemtræk af historier og giver sin fortolkning med kridt op på en dør. Og det er sådan noget, jeg tænker på som en kreativ celle. Ikke? Altså i fortællingen, der har vi, digteren i ægget, personligheden, allerede til stede. Og lige sådan med Marie Curie, som jeg ved ikke, hvor godt I kender, men altså en af fysikken og kemiens store personligheder, og jo en kvinde, og interessant som kvinde, fordi hun gennembryder simpelthen hele rækken af fordomme og tærskler og forhindringer og af enhver art. Hun springer sig igennem. For de der har været så mange af den slags, så er det også blevet til 663 sider. Ikke? Der er mange forhindringer. Der var mange forhindringer. Der er stadigvæk nogen, men de er lidt mindre synlige måske. Men hun bliver jo, hvor bliver hendes interesse skabt hen? Altså, hvor træder hun i figur? Og det er jo ligesom også forfatterens, synes jeg, opgave at vise det, og gøre det plastisk for læseren. Og det har jeg så gjort ved, at hun som også sådan, hun er kun 6 år, og hun går rundt i forældrenes stue i Warszawa. Hun er jo polsfødt, og de sidder og taler, og moren sidder og syr på nogle nye sko til hende. Så bevæger hun sig rundt, sådan, ligesom man som barn kan gøre i udforskningen af sit hjem, af ens hjem, som jo forekommer ganske sådan eventyrligt til tider i et bestemt lys. I hvert fald når man er barn. I det dunkle levende lys, der tegner skygger og små bølger på væggene, passerer hun etageren med en blå Sevres-kop, påført en medaljon med en fransk kongens hoved. Den må hun ikke røre ved, den er meget kostbar. Hvor mange gange har hun ikke fået det at vide, men hendes øjne søger også meget hellere det barometer, der hænger på væggen, med dets lange, forgyldte viser og hvide skive, som hendes far er og til stiller på og pusser, mens hun og hendes søstre kigger på. Glasskabet er der kongen blandt genstandene og møblerne.
Hendes hænder glider op og ned af glasset, mens hun stiller sig på tær i skoene og stiger betaget. Her på hylderne ligger alle mulige mærkelige instrumenter. Glasrør, fine vægte, prøver af mineraler og et elektroskop med guldblade. Hendes far har undervist med instrumenterne, men nu må han ikke undervise med dem mere, og skabet er lukket om dem. Han tager en gang mellem et af dem frem, og så får hun lov til at have det i hænderne, og så fortæller han hende, hvad han bruger det til, og viser hende med sine egne hænder, hvordan det kan anvendes. Det er som en guldskat, som han omhyggeligt låser ind igen. Hun forstår ikke helt, hvad han siger, men når hun i luften efteraber det, han har gjort med instrumentet, og han roser hende, så er hun lykkelig og føler, at instrumenterne er vokset ud af hendes hænder. Og det er jo, det er jo sådan, altså fysikeren og kemikeren i ægget her, ikke? Altså, men også et billede på, hvor hun har det fra. Altså den nysgerrighed, den er selvfølgelig et eller andet sted bygget ind i hende, men den bliver jo guidet et bestemt sted hen. Hun har en far, der er fysiklærer, og ganske vist, altså i den russisk besatte Polen er blevet degraderet til sådan, altså en mand, der ikke engang må undervise i sit eget fag, men ikke desto mindre med den kærlighed, han har, så giver han det videre til hende, interessen for de her fine instrumenter. Og således også med vores danske ven, Søren, der jo også havde en far. Moren skriver han aldrig om, men hun havde Søren også betydning. Det har det jo, når man ikke omtaler nogen, så får det jo en mærkelig betydning, som kalder på mange gæt. Og jeg har gættet mig til nogen senere med moren. Men faren vil jeg godt lige holde fast i, fordi i sine egne to selvbiografier, som han ikke udgiver. Jo, han udgiver den ene af dem sådan i forkortet form, når de er kommet, mens han stadigvæk lever. Men den mere omfattende kommer først posthumt. Men der er han jo sådan inde på, at faren giver ham en umådelig streng religiøs opdragelse. Og det gør han efter alt det dømme også. Og han skriver, at han ingen barndom har haft af samme grund. Det er nu ikke særlig troværdigt, har jeg efter min bedste vurdering. Men altså, jeg forstår godt, hvad han mener. Altså, at han har følt, at han blev meget gammeldags opdraget, og meget strengt religiøst opdraget. Og han skriver, at han om sig selv, at han er blevet, han var en olding allerede som barn i kraft af den opdragelse. Men og det fører jo også for vidt at udvikle af det, men man kan sige, at hans store inspiration, hans religiøse kristne inspiration, den kommer fra den hanhudiske menighed i Stormgade. Og den findes jo ikke mere. Men salen findes i en anden udformning. Og hanhuderne, det er også en lang historie, hvad de står for, men altså, det er jo, for nu at sige det meget kort, noget, der for vi danskere har paralleller til pietismen, altså en meget inderliggjort kristendom, hvor man har især, ligesom hos Brorson, kristi vunder og lidelser og kristi under er i centrum for det religiøse og for troen. Men så er der også en stor brødre-
og søster og, og kan man sige dimension, sådan en social tankegang, som som præger Søren Kierkegaard hele livet igennem og bliver faktisk stærkere og stærkere jo ældre han bliver. Nu bliver han jo ikke særlig gammel, han bliver altså kun 42. Men han bliver faktisk næsten noget, man kunne kalde en kristen socialist. Altså fordi han, hans betoning af, til i sit opgør i slutningen af sit liv med statskirken, af det sociale, altså af kirkens svigt og kirken som udtryk, og dengang var kirken selvfølgelig endnu mere central institution end det er i dag, men som udtryk for det bestående, det er næsten minder meget om hvad socialisten Drejer skriver i samme anledning. Altså kirken som et undertrykkende som fænomen, som en institution, der hviler på undertrykkelsen af de fattige, og en fuldstændig sådan en ignorering af de syge, krøblingene, de udsatte, dem som Kristi, altså, og Kristus var optaget af. Men så det tager han ligesom med sig fra at have siddet mellem faren og moren, de her to store skikkelser på bænkene i den her hulteske menighed, og hørt til sin skræk, altså de såkaldte agenter, der kom rejsende fra Tyskland, som prædike om Jesu vunder og lidelser på en meget dramatisk måde, altså næsten afskrækkende måde, men samtidig også den her dyrkelse af paradiset, opstandelsen, det inderlige. Og det er faren, der fører ham med derhen. Og så man kan sige, den strenge kristendom, det ligger mere i, at der er nogle bestemte bud, og der er nogle bestemte måder at se verden på, som han bliver, vil vi sige i dag, nærmest indoktrineret, manipuleret med af faren og i den menighed. Og faren beundrer så også datidens, på det tidspunkt stadigvæk, altså mindre skikkelse, men kommende store skikkelse, biskop Mønster, som jo Kierkegaard ender med at tage et stort, kan man næsten sige, faderopgør med, fordi han ikke finder ham i overensstemmelse med Kierkegaards tolkning af testamenterne religiøs og kristen og troende nok. Det er en levebrødskristendom. Det er de tusind kappers sådan søndagskristendom. De her præstekapper, der skjuler meget mere end de, så at sige, åbenbare. Men altså, denne her far har også nogle store kvaliteter, og sådan er det jo med personer og verden. Altså, det er jo heldigvis herligt sammensat. Og det er det i hvert fald, når man skildrer det i en litterær sammenhæng. Og der har vi det, vi kalder sådan en, det var inde på med kimcellen, altså det kreative. Hvor kommer det fra? Hvor kommer inspirationen fra til denne her drengs og senere unge mands sprog og tankeverden og hans store også fantasiverden? Det kan man jo selvfølgelig skildre omfattende, men man kan ligesom for Andersen og Kyris vedkommende godt pege på nogle bestemte scener, der udspiller sig i det kirkegårdske hjem med de her tre store ensuite, som den her rige husekrammer jo har råd til at holde sig. Og det sker jo noget, når latinskoleeleven, der går på borgerdydskolen i det, der i dag er Gyldendals gård,
hvis I har været der. Ja, der sidder jo, der sidder så en mindeplade, der fortæller nogenlunde, hvad det handler om, i porten ind til Gyldendalsgården. Men der lå jo Borgerdydskolen, og der gik Kirkegaard, og han var iført sådan det her sorte vadmelstøj og sådan nogle uldsokker, fordi hans far var jo altså, hvor rig han end var, så var han jo fra heden, og det var jo noget med det jyske og så videre, og det holdt de fast i. Så derfor var han jo ofte Søren Sok i andres øjne, ikke? Og prælaten og sådan noget. Så han blev mobbet, som min veninde Susanne Brygger siger. Det gjorde han, uden tvivl. Og han var også en lille, lidt spinkel, køn dreng. Og køn, senere ung mand. Det synes jeg, vi skal holde fast i. Det er også derfor, at han erobrer en af de kønne, smukke københavnske borgere, døtre, så at sige. Men det er jo en historie i sig selv. Men altså, det fører også alt for vidt at fortælle om den skolegang, men i hvert fald bliver han mobbet, og så har han jo sådan en herlig evne til at give igen. Altså han har når det ellers passer ham, og han ikke sådan forholder sig tavs og lader sig ydmyge, så kan han jo få de her store, massive drenge til at græde alene gennem sine hurtige replikker. Og lærerne lige sådan kan han bringe til en anden form for fortvivlelse, som for eksempel, altså da hans venner foranstaltede sådan en slags frokostbord i tysklærerens time i starten af hans time, før han er kommet. De sidder og spiser en slags smørbrød med noget, der minder om øl, og har det godt med det, så dukker han op og er dybt forarvet og vil straffe dem, vil straks gå til rektor, og de beder ham nærmest lidt på knæ om, og vil han dog ikke lade være, og så videre, fordi de ved godt, hvad der så sker for denne her rektor. Han nøjes altså ikke bare med sproglige reprimander. Og så lyder der sådan en stemme, sådan lidt nede bagfra, at ja, men så synes jeg, de skal fortælle rektor, at sådan er det altid i deres timer. Og sådan noget der. Han var skarp, også i forhold til Kain og Abel, og chokerede og mordede sin søster med at sige, at Kain var et fæ. Eller også var det Abel, det var som man nu så det. Abel kunne man også betragte som et fæ, fordi han vidste jo godt, hvad Kain pynsede på, og sådan nogle ting. Men det er også en længere historie. Jeg vender lige tilbage til faren om et øjeblik. Jeg vil bare sige, at når vi snakker om viden, og det at indhente viden, så kan man næsten sige, at jeg har været uden en slags vidensarkæologi for at reproducere, altså at opbygge situationer, episoder i Kierkegaards barndom. Altså, fordi han selv er så næsten forhippet på, at han ingen barndom har haft. Altså, jeg har aldrig stødt på noget tilsvarende andre steder. Men det tætteste, han kommer på og direkte og beskrive sin egen barndom, det er, da han tager ud til et sted, han er kommet meget ude ved Hillerød, på en gård derude, og så ser han sig selv løbe rundt. Han ser for sig, hvordan han løber rundt med korte bukser og bare tæer. Men straks så bliver det til
en melankoli og en form for erindring, han har for sig. Og straks forskyder det sig til sådan en smertelig tidsdimension, altså fortabelse, som noget, han ser fra bagenden af en hestevogn svinde sådan ud og forbi og bort. Og men når man læser ham og hans dagbøger, så kan man altså sådan med møje sådan rekonstruere en række episoder i hans barndom, som, hvor han faktisk, på trods af hvad han selv påstår, har været ganske lykkelig. Det må han have været, og euforisk til tider. Blandt andet netop der på den gård, hvor han har løbet rundt. Altså man ved, at han er kommet der for Ladegården, hedder den, ved Hillerød, med sin familie hver sommer. Og det har været en lykke at tage ud af sådan det ildelugtende København, og altså i hvert fald i sommervarmen, ikke? Uden for byen, og løbe rundt i bare tæer, altså i på engene, langt uden for byen. Og men der er så også desværre sket det, at under en af de episoder, hvor han har leget sammen med nogle af sine nevøer, så har han lavet sig friste eller tiger til at gå op i en gynge, og for sandsynligvis at vise, at det kunne han også finde ud af, og så gyngede frem og tilbage, og så på et tidspunkt, så faldt han altså ned og slår sig noget så gevaldigt. Og det er noget, der plager ham resten af livet, altså i hans ryg. Det giver ham sådan rygproblemer. Men det er også noget, der giver ham noget i retning af noget faldsyge, og han kan pludselig falde omkring og med frod om munden, ikke? Og miste bevidstheden og den slags. Men altså det med faren, det går jo på, at faren ser ham helst sidde flittigt og læse lektier dagligt, og Søren Kierkegaard vil meget gerne ud og gå en tur i byen og se sig om. Og så siger faren Michael til ham, at ja, men det kan de godt. Altså, de kan godt gå en tur. Lad os spacere op og ned af gulvet og rundt om spisebordet i stedet for. Okay. Altså, han siger, jeg har allerede læst i mine bøger Balles lærebog, det latinske. Nå, nu vil jeg godt gerne ud. Det kommer du ikke, siger hans far. Men du kan få en erstatning, fordi du er så stedig. Hvilken en, siger han. Lad os spacere op og ned af gulvet og rundt om spisestuebordet i stedet for. Det er jo ikke det samme, siger han, og fortryder i samme øjeblik, da han ser sin fars skuffelse. Skal vi ikke gøre et forsøg, og så bestemmer du, hvor vi går hen? Og sådan lidt modstræbende og forundret, så går han med på spøjen, kan man sige. Og så begynder de at vandre gennem stuerne og rundt om bordene. Og i takt med det, der udfolder faren i en fortælling, mundtligt, der udfolder han så, hvad det er, de ser. De går ned på Nytorv, ned til Valbykundernes boder med de her i solen meget skinnende æbler, der skinner ligesom to kinder på et ansigt. Og så har der jo også replikker imellem dem. Altså undervejs, så får han lov til at købe nogle af de her æbler, han går og spiser på dem, og de taler om, hvor godt
de smager, og så udfolder faren sådan et scenarium over, hvordan der i øvrigt ser ud på Nytorv. Altså, der er et optog af hvide heste og pauker Wilhelmsen, som er formand for borgerforeningen, han træder frem og holder en tale, og så videre. Altså, eller måske en dag er det kongen. Hver halve år, der kommer kongefamilien kørende og bliver modtaget på rådhuset. Det ligger jo, altså, det ligger lige ved siden af jo. Altså, det som i dag er domhuset, det var rådhuset dengang. Ikke? Og så går de videre, altså ned ad Købmagergade med silkehandlerne og slagterbutikkerne og ender nede foran Kultorvet, altså de små gader, Lavendengade og hvad det er, og så videre. Og Krystalgade ikke mindst, altså med mennesker, der dukker op med underlige påklædninger, altså pisak ved ørerne, altså og sorte hatte på, kan vi kalde dem, og sådan sorte slag, altså jødiske borgere i København, der kommer lige fra bedestedet i Krystalgade, og hestebrangere, der befolker gaderne, hestekøretøjer, og heste, der vil køre dem ned, osv. Og de kommer til Kultorvet med kulsvigerne, kulbrangerne, med deres sortsværte ansigter, og den meget larm, og i de her store, imellem de her store renaissancebygninger, og de går videre, og det er en stor fortælling, hvor Søren undervejs har mulighed sådan for at skyde nogle bemærkninger ind. Men han føler, at han er til stede, måske næsten endnu mere, end hvis de virkelig gik den tur. Og de, også især, da de går igennem Nørreport med alt trængslen, og de ser for sig engene ude på volden, det hedder Aksissen, og svalerne, lærkerne, og høre dem synge, de frie fugle. Og der siger faren, det handler om, friheden. Hvor meget tid er det igen? 5 minutter. Christ. Det er dårligt begyndt. Ja, nå, men altså, ja, jeg vil jo gerne have fortalt, men altså, så må I så læse på det. Øjeblikkes evighed. Altså, jeg vil for eksempel gerne have fortalt kærlighedshistorien imellem Regine og... Det kan jeg godt nå. Okay. Ja, men altså... ja, godt. Så lad mig lige... springe noget over, og så... Altså, han det er jo en vigtig historie, altså ikke bare for det er en god historie, men det er jo også noget, der sætter skel i hans liv. Jeg tror ikke engang, jeg kan ikke nå at læse op fra den. Men altså, han ser hende jo meget tidligt i selskab med en bolette på Frederiksberg, som han i virkeligheden er forelsket i først. Men hun vil ikke have ham, for nu at sige kort. Eller hun var i hvert fald forelsket hinanden. Og da han i starten af 20'erne, så går der nogle år, han møder hende flere gange, må man forestille sig, i de københavnske gader, og er fascineret af hende. Han begynder at komme, fordi han læser så teologi og har haft sådan sit erkendelsesmæssigt gennembrud, kan vi sige, i Gilleleje. Det lyder jo næsten mærkværdigt, at det skulle foregå der, men det gør det altså. Det er der, at han tager op for at
at finde ud af, hvad det egentlig er, han vil med den tilværelse, han har. Og det er der, han for igen at sige det meget kort, finder ud af, at han må i valget mellem alle mulige professioner, jurisprudens, altså juraen, som han er tiltrukket af, skuespilkunsten og så videre, at han må finde den idé, hvorfor eller hvor igennem han kan leve og dø. Altså det, der er sandhed for ham. Og det lyder måske i dag som en lidt banal tanke, men det er det ikke, og det er meget, altså, det er et gennembrud både for ham, men det er også på en måde et gennembrud for jeget, altså for personligheden. For det, han sætter igennem med sin filosofi, altså personlighedens tilstedeværelse, og kernen i personligheden, altså når man graver ned under borgerdyden og altså spidsborgeren, eller som ligesom bare er optaget af det obligatoriske, det man skal, og ned under det sanselige og æstetiske i æstetikeren, som er optaget af sig selv eller øjeblikkets tilfredsstillelse, og ned under etikeren, som nok har en moral og som i hvert fald er optaget af samfundets pligter, men også at der er forpligtelser forbundet med de menneskelige relationer. Der er en etik. Og ned under der begynder det religiøse at dukke op. Men der har man nogle store grundlæggende byggeklodser, kan man næsten sige, til personligheden. Men han er begyndt at have sådan nogle tanker, og så møder han op en dag, og han begynder at komme i Olsens, som er en slags kontorchef i departementet for Finansministeriet, kan vi kalde det. Altså Regine Olsens far, i en bygning tæt på det, der hedder i dag Nybørsen, der hvor privatbanken troner, der boede de jo så. Og han ved ikke helt, hvad han skal stille op. Jo mere han kommer i dit hjem og hører Regine spille Mozart og noget Weisse på klaveret og så videre, og høre hende tale, jo mere betaget bliver han af hende. Og det er virkelig en kamp for ham at tage sig sammen til at en dag møder han op foran hendes hus, eller familiens hus. Utålmodigt går han vejen tilbage og kigger ud over slotspladsen, og han står og venter der, og som ved lykketræf får han øje på hende på vej mod huset. En lille figur på den store plads, iført lang kjole, sjal og hat. Hun har endnu ikke set ham. Han skynder sig tilbage til huset og venter på hende der. Og da hun med et lille nervøs smil kommer helt tæt på ham, og han hilser på hende og gør miner til et besøg, siger hun igen med et lille smil: "Der er ingen hjemme." Han nikker tavst, også med et smil, der siger, at det betyder ingenting. Hun vender ryggen til ham, låser gadedøren op, og han følger uden videre med op i stuen, hvor de pludselig står alene over for hinanden. Hendes øjne flakser lidt, hun er urolig, uvant med situationen, men han tager hurtigt over. "Kan de ikke spille lidt for mig, som de plejer?" Men det er jo altså vel at mærke, mens der er mange andre gæster til stede. De har aldrig været alene sammen. Hun kigger forundret på ham, nikker, affører socialet, går længere ind i stuen og sætter sig straks til klaveret, slår op i en nodebog og intonerer for bladet. Tonerne fra en svensk folkesang lyder gennem stuen, først lidt svagt, så mere kraftfyldt. Han stiller sig ved siden af hende og står og lytter med, og iagttager samtidig hendes lettere ophedede ansigt og bevægelser. Men tonerne trænger ikke ind.
Hendes ansigt og ynde står som en glød foran ham, og en angst for, at nogen kommer og finder dem der alene, og hende urolig er som en alarmklokke. Han kan ikke holde på sig selv længere, griber i et ryg fat i nodebogen, lukker den til med en vis hæftighed og kaster den hen ad klaveret. Åh, hvad bryder jeg mig om musik? Det er dem, jeg søger. Dem har jeg søgt i 2 år. Hun spiller ikke mere. Hendes hænder ligger døde. Hun ser ikke på ham. Nej, jamen det er dem, ja. Deres øjne mødes. Hendes blik er endnu mere uroligt, som om hun både forsøger at forstå, hvad der foregår, og samtidig samle sig. Jeg har kærlighed for dem og ønsker en forlovelse, siger han. Jeg håber, at de også har følelser for mig. Hun dukker hovedet lidt, sukker og er målløs. Han står ved siden af hende, lidt febrilsk over hendes reaktion, og forsøger ligesom at berolige hende og sig selv ved at gentage sine ord om en forlovelse. Hun rejser sig fra klaverstolen, står et øjeblik lidt usikker på benene, kigger blot på ham, helt søvngængeragtigt, og begynder fuldkommen tavst at gå hen imod døren for så at standse op nogle meter fra den. Jeg har mit tungsind, der taler imod mig, men jeg har søgt dem i 2 år, farer det ud af munden på ham, mens han vender sig om mod hende og går efter hende. Det beder jeg dem om at tænke over. Ja, og så får hun ham på en eller anden måde sådan gelejde ud, fuldstændig tavst og lidt målløs, eller noget målløs. For det godt nok har han været gæst i hjemmet, men det havde hun ikke set komme. Altså. Og så farer han op til faren, en bygning i nærheden, altså kan vi sige Finansministeriet under Frederik 6. Den bygning ligger der heller ikke mere, hvor Terkel Olsen er kontorchef. Og træder ind på hans kontor. Hvor han efter nogle indledende høfligheder over for den alvorlige mand, altså Terkel Olsen, som han afbryder midt i sit skrivebordsarbejde, fortæller om sit besøg hos datteren. Ja, det var ikke så gennemtænkt af dem at komme, mens Regine var alene i huset, siger Terkel Olsen og rømmer sig lidt. Hans firskårne ansigt med de mørke, levende øjne er bleget i sollyset fra de store vinduer. Nej, pardon, siger han, men jeg måtte tale med hende under 4 øjne. Om deres ønske om en forlovelse, altså. Ja, siger han, jeg ønsker også at kende deres holdning. Ja, det kan jeg hverken sige ja eller nej til. Det er en sag for hende. Midt imellem et ja og et nej, siger han, ligger der måske en sympati for tanken. Terkel Olsen smiler lidt, mens han betragter ham. Ja, de har deres måde at bruge ordene på, siger han. Men ja, de har formue og et yderst kapabelt hoved med en forstand, der løber foran de fleste af os, ja, sikkert de fleste i byen. Hvis hun ikke kan lide dem, så er det deres problem. Hvis hun kan lide dem, så har jeg ingen indvendinger. Så må jeg bede om en samtale med hende. Den kan de få i overmorgen. Så meget kan jeg love dem. Så. Nå, ja. Men altså, det er starten. Men jeg tror ikke, der er så meget tid. Det udvikler sig. Ja, jeg kunne godt tænke mig faktisk lige at stille nogle spørgsmål til det, du har sagt. Ja. Inden at vi måske kunne give jer lejlighed til at stille nogle spørgsmål. Fordi det, der er meget fascinerende, synes jeg, det er, når vi sidder og kigger på de her dokumenter, vi har fundet frem i løbet af den. Vi har sådan set bare sat dem til at køre i loop, for at give jer en fornemmelse af, at det virkelig interessante ved den her bog, det er jo, at mange af de her breve og dagbogsoptagelser har du brugt og er fuldstændig gengivet her i bogen. Og der har du jo så lavet den fiktion, og det du lige har læst op, er jo i virkeligheden bare noget,
du forestiller dig, på baggrund af alle de her ting, vi har på det kongelige bibliotek. Ja. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig, det er jo et fascinerende stykke arbejde, der så kommer en meget fængslende roman ud af. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan har din proces været ind i stoffet? Hvordan har du ligesom været kommet ind og følt Søren Kierkegaard, hvis man kan sige det på den måde? Men altså, i virkeligheden, det bliver jo nødt til at tilstå, hvis I ikke siger det til nogen, så er det gået meget hurtigt med at skrive romanen. Men forarbejdet, det har været 45 år eller sådan noget. Og altså, jeg var en af dem, der, min familie stammer jo netop ud fra en lille landsby, hedelandsby uden for Herning. Altså, som jeg sagde, min far var en af de sidste, tror jeg, der gik og vogtede for i 40'erne i Jylland. Og sådan. Men det, jeg læste Kierkegaard, da jeg gik i gymnasiet, ikke? Så jeg gik og diskuterede det med en af mine gode venner især, ude på sådan marsklandet, uden for, nu ligger der en stor, flot, sådan modern sø, kan man sige, med tilbygninger der, hvor vi gik. Men altså, og vi gik og gennemspillede de roller, som altså æstetikerne, etikerne og sådan noget. Men altså, det har jeg jo så med mig gennem alle de år, altså den rejse, jeg ellers foretager, også som forfatter, og jeg hele tiden forestillede mig, at jeg skulle skrive en roman, en historie om ham. Og så begynder jeg at kigge altså på papirer og læse mig til det ene og læse mig til det andet. Og det er jo sådan, at der er jo nogle ting, altså, som man, kan man næsten sige, er lidt enige om altså i forskningen. Ikke? Altså sådan nogle visse forløb i hans liv. Men så er der også en hel del, der ligger hen i dunkelhed. Og der er de der breve, hans dagbøger, de er jo med til at oplyse en om det. Og så må man jo kaste sig ud i det. Altså, jeg gør det jo ved at placere ham på hans dødsleje, som er ret langstrakt, kan man sige. Altså, han melder sig for at dø, og det gør han også i min roman. Det starter romanen med, at han som 42 ikke melder sig for at dø. Han kører op foran Frederikshospital i Bredegade. I dag ligger Kunst- og Industrimuseet, ikke? Og så går han ind og bliver visiteret af en yngre læge, og som tydeligvis ikke helt forstår, hvad er den mand dybest set kommet for? Fordi altså, jo, han har noget slimopkast, og han er faldet om på gaden nogle dage forinden, men da han sådan går ham på klingen, så siger han, ja, jeg har også drukket seltzervand for nogle måneder siden. Ja, okay, altså, undskyld, men seltzervand, det er måske ikke lige det, man altså bliver dødssyg af. Og så kommer vi frem til det. Jamen, han er også kommet, fordi der er en sag, som han vil tjene sig bedst ved, at han dør. Mm. Ja, og det er så hans kirkekampssag. Altså det er hans kamp mod kirken og institutionerne og for vi vil sige i dag, en meget puritanistisk udlægning af kristendommen, men altså kampen mod levebrødskristendommen og søndagskristendommen, ikke? Og der ligger han, og så går han ind, og så er det som om, han lægger sig til at dø, kan vi sige. Og det skildrer jo så, det er rammest fortællingen i min roman, hvor han har besøg af sin gamle ven Emil, som er blevet præst i mellemtiden i Horsens og den slags. Og hvad taler han om? Han taler om Regine, først og fremmest. Og der, så ser man så hans liv passere revy, for nu at sige det på den måde. Altså i lyset af den stadig mere svækkede tilstand, han befinder sig i på det her ene værelse, som han har lagt. Det hele er tilrettelagt. Altså han har lagt penge til side for altså sin sidste penge. Han er jo solgt, men også gennem et luksuriøst liv, men også givet mange penge bort til velgørenhed og altså anonymt og så videre. Men han er levet luksuriøst, og til sidst har han stort set ingen penge. Det sidste han har,
det skrinlægger han til den der sygestue, enestue, og så skal det også være råd til en begravelsesplads. Og så det hele er tilrettelagt. Og han ligger så og tænker tilbage, og så kan man sige, jeg gør det jo så impressionistisk for at komme til det. Altså at jeg lader så nogle episoder træde frem, altså fra barndom og ungdom og studenterliv, og møde med Regine spiller en stor rolle, og den kærlighedshistorie også, ikke? Men det er jo alt sammen noget, som springer ud af det, man kan følge i hans egen dagbøger, som jo også giver en vis kronologi. Og det skal man være klar over, at selvom at han bedrager hende, og dermed desværre også sig selv ved at opsige forholdet til hende, så bliver de jo ved med at møde hinanden i 14 år. Møder de hinanden alle mulige steder i København, ikke? På Kærlighedsstien, på Skilsmissestien, på Jomfrustien, på, altså, ude på lang linje, hvor som helst. Og i kirkerne, hvor han har fast plads, der sætter hun sig tæt på ham, eller så sætter hun sig i pulpituret af galleriet, som vi siger i dag, og så kan de sidde og telegrafere mimisk til hinanden, som han skulle hjemme selv kalde det. Ikke? Men hvis jeg lige må have lov til at sige, det der jo er sjovt, det er jo, at bare lige for at holde fast i det ved vi jo alle sammen, men det er jo din fantasi. Der er jo altså, ingen, der kan vide, at det var sådan. Man ved, at de har mødt hinanden mange gange, men man ved ikke, altså den historie, som men du fascinerende rigtigt, fortæller, det, man ved ikke, at det er en mand, der har en ulykkelig kærlighedshistorie hele sit liv, og i virkeligheden forelsker sig i sin rigtigt, egen altså, pen, som du skriver. Ja. Men der er det jo sådan, at nu er jeg jo oprindeligt videnskabelig såkaldt uddannet. Ikke? Ja, det var det, jeg sagde. Med alle mulige, jeg har også skrevet sammen med nuværende, min tidligere kæreste, med nuværende professor i litteraturhistorie, Anne-Marie Meyer, en stor kvindelitteraturhistorie, den første i Nordeuropa. Den var vi jo meget. Den sad vi og skrev på toværelses lejlighed på Jyllands Allé i Aarhus. Ikke? Jeg kender godt forskningsverdenen og de videnskabelige. Jeg har undervist i videnskabsteori i mange år og underkøbet videregående videnskabsteori for ikke skulle til. Men selv der handler det jo. Og det vil I også se med de herrer, der optræder senere her. Den her Bo Lidegaard og Tom Buk-Swinty, som er historikere. Ja, hvis man påstår af noget videnskabeligt i Niels Bohrs fødeland, så bliver man nødt til at inddrage sig selv. Mm. Altså, subjektet er med, og det er på Kierkegaard, ikke? Altså, det vil sige, der er en fortolkning hele tiden. Og det, jeg gør, når jeg som kan man sige, det kunsten, nu jeg vil hellere bare sige, litteraturen kan gøre, det er at give det en fortolkning, altså en livshistorie, som foreligger i brevform, og altså, ligesom, der er vidnesbyrd til stede, ikke? Ligesom Andersen skriver han jo ikke den her store, udfoldede, lidt sådan selvilluminerende biografi, det gør han jo ikke. Men han skriver dog en slags selvbiografi, ikke? Om min forfattervirksomhed. Og så der er lagt nogle spor ud, og så er det i sidste ende jo. Altså, jeg kan godt lide at arbejde, jeg er også ved at arbejde nu med en anden roman, altså Raoul Wallenberg og Eichmann i Budapest, noget helt andet, 1944. Og der er det jo lidt det samme igen, altså, at man skal etablere et punkt, hvor ud fra at hovedfiguren, for eksempel, der kan også være flere, men jeg foretrækker at have en, og altså ser verden, og dermed også åbner den for læserne. Og den indbærer nogle fortolkninger, som kommer tæt på mine fortolkninger, men samtidig også præget af figurens måde at se verden på. Så det er lidt sammensat. Så i forhold til, at du bare skrev en roman, og en roman om en mand,
der var kunstner og ja. Var ulykkelig forelsket i den samme kvinde hele tiden, og så blev i stedet for helliget sig sin kunstneriske gerning. Så er det altså inspirerende at have en virkelig person, og have ja. Et helt stof, du skal inkorporere. Jamen, det er det. I den kreative proces. Men jeg har jo også skrevet et 2.000 siders fembindsværk om en fuldstændig fiktiv figur. Altså Jon Bæksgaard, der hedder Brorne til Verden. Og nu håber jeg, at Viggo Mortensen vil spille med. Min agent er i hvert fald lige over forhandlet med ham. Altså i tredje bind, der hedder Skyggeland, der foregår i New York den 11. september og månederne derefter, Skyggeland, og som er oversat til mange sprog. Og han er advokat i East Village, så har han en lille kontor der, og hans israelsk fødte kone eller kæreste arbejder i 86. etage i World Trade Center. Og er på arbejde den dag, det hele sker, og så videre. Men altså, det er fuldstændig fiktion, men vel at mærke, det er så på en anden vej, altså at bruge det dokumentariske og bibliotekerne og kilderne. Ja. Fordi det, der sker i World Trade Center, for eksempel, i romanen der, Skyggeland, tredje bind i den her roman, Pentalogi eller Femvindsvær, jamen det har jeg læst mig til, altså det har jeg researchet på, alle mulige steder. Så man ligesom kan sige, rammen er autentisk, ikke? Men figuren er fiktiv. I det her tilfælde, så er både figuren historisk, og omgivelserne også historie. Og det kan, der er jo mange måder at gøre det på. Altså, Enquist skriver en roman, Blanche og Marie, som angiveligt også handler om Marie Curie. Men i modsætning til mange af hans tidligere romaner, dokumentarromaner og historiske romaner, så er denne her meget fiktiv. Mm. Altså meget en fantasi. Og Blanche eksisterer knap nok, men gør det så i hans roman. Og der kan man jo sige, at jer, der bruger historiens virkelige personer på den her måde, kan få en kolossal magt. Jeg tænker altid på det gode eksempel med filmen Amadeus, som vi alle sammen har. Ja. For os, sådan var forholdet mellem Mozart og Salieri, ja. Og stakkels den italienske komponist, som for eftertiden tog livet af Mozart, ja. Hvilket... Alle ja. Har jo bevist siden, at ja. Det var overhovedet ikke tilfældet. Nej, det gjorde han ikke, men man kan sige, at... Og det var Peter Schaffer, en Salieri, nu, så kollega til dig, der tegnet, skrev det. Det hedder han jo, ikke så skævt tegnet endda. Forstået på den måde, at Schaffner, som har skrevet skuespillet, som blev til en film, han har sat noget på spidsen, som historisk er rigtigt. Altså, at Salieri... var det store navn, og han var ansat under hoffet og så videre i Salzburg og Wien, og det var ham, der så at sige førte dirigentstokken, altså omkring, hvem skulle have lov, og hvem skulle ikke have lov, og så videre. Altså, så har han sat det på spidsen, han dramatiserede det. Men det er også et billede på, at det er i høj grad den næstbedste musik, der vinder gehør. I en samtid. Ligesom herhjemme, altså din undskyld, altså, måske de trods alt mindre talentfulde malere, der i 60'erne og 70'erne, i hvert fald 50'erne, får lov til at spille hovedviolinen, og Asger Jorn kan så sy og befinde sig et eller andet sted i omvejen af Paris. Der er ikke engang penge til at give ham et rejsestipendium. Han vender hjem til Silkeborg og dør af tuberkulose, og forærer gratis Silkeborg by alle sine malerier, der vil rigtig vil købe dem. Og så skulle hjælpe med i 70'erne. Hvad sker der? De finder på, at de vil bygge et museum for den her maler. Jamen altså, er det ikke for langt ude? Og de søger foretræde hos kulturminister Niels Mathiasen. Og de får lov til at sidde og vente en hel eftermiddag på gangen. De kommer jo også fra provinsen, kan vi sige, fra Silkeborg. Og så får de endelig foretræde,
Og han har sin store pibe i munden. Der måtte man jo, der var ikke ryge rum og sådan noget. Men altså, det ser man for sig i hvert fald, ikke? Fordi det kommer til at handle om piben. Nemlig, at jamen, ja, han har kigget på det her, og sådan. Og det er jo Jørgen Utzon, der har tegnet det her. Men altså, jeg danser ikke efter hans pibe. Jørgen Utzon. Vel? Ja, og sådan er det jo tit herhjemme. Det kommer magt, sådan bagefter, at de skal dø først, eller de skal være så gamle, sådan, at de går op på podiet og får sonningprisen der. Sådan, så. Ja, men altså,